Goddag, Johnny. Nu fik jeg jo lige lov til at høre den her rigtig fine symaskine, der ligger nede under motorhjelmen på sådan en Mercer. Ja. Hvordan har du fået fat i den? Jamen, jeg måtte til København og finde sådan en. Hvor måtte du hen? Til København en tur. Måtte du det? Ja, det blev jeg nødt til. Jeg kører ikke så mange af dem herovre. Okay. Så for at finde en SE'er, så måtte vi derover finde en med indsprøjtning og det hele. Måtte du have en stor punkt med? Ja, den store punkt, ja. Og en autoreller. Og så en tør punkt for at få den til at køre igen bagefter. Nå, det blev du overrasket? Nej, ikke mere end hvad jeg regnede med. Altså, det koster lidt at køre i dem der. Var det et projekt, du købte? Ja, ja det var det egentlig, ja. Har det så taget tid at få den færdig? Ja, det tog en uges tid. Vi skulle skynde os sted, vi skulle til noget træf, så det var noget med natarbejde, og så er det 23 timer i døgnet for at få den færdig. Ja, så har du delen dund med så travlt. Da. Ja, ja, det havde vi også. Ja. Havde vi. Hvor gammel er den? Den er fra 1960. Og hvad hedder den? Den her 220 SE'er. En 220 SE'er? Ja. Seksbenet? Ja. Og med indsprøjtning? Lige præcis, ja. Med sådan en W111, ja. Det er jo noget af en dortløber ude på motorvejen. Ja, ja, den går fint ude på motorvejen. Det går den. Det går den. Den spidserer fint ud af. Den går ud af uden problemer. Hvad koster sådan en i benzin? Ja, det regner jeg ikke på. Jeg fylder den bare, fordi man skal ikke begynde at regne økonomi ud på det der. Man skal bare fylde den, når jeg trænger til det. Det er ikke en, der render langt på literen, men... Nej, det gør den jo nok ikke. Man skal bare fylde op, når den trænger til det. Ja. Det, men det er jo noget af en fin bil. Jeg kan godt forstå, at du er forelsket i sådan en. Og når sådan har den lyd, du, så bliver man helt sky high, du. Ja, det gør man. Det er en helt her vogn, jo. Det er jo man flyder afsted, jo. Det er jo en dejlig vogn at køre i. Det kører derud af. Det kan jeg godt forstå, Johnny. Ja. Held og lykke med den, og tak for snakken. Ja, tak. Selv tak. Ja, okay. Ja.